Jeg skal snakke om kvindens menstruationscyklus, og jeg kan starte med at sige, at der er 4 faser, som er vist til med: menstruationen, follikelfasen, ægløsningen og lutealfasen, men det vil jeg komme mere ind på hen ad vejen. Jeg vil starte med menstruationsfasen, som er tegnet, eller det viser, at der er overgangen fra en cyklus til en anden. Det er altså her, at ægget ikke er blevet befrugtet, og at det gule legeme holder op med at producere østrogen og progesteron, så slimhinden og sekret og blod bliver udskilt fra livmoderen. Ja. Så kommer vi til fase 2, som er follikelfasen. Den der er lidt mere, man kan snakke om der. Det starter med, at hypothalamus, som er en del af hjernen, udskiller noget GnRH, som påvirker hypofysen til at producere kønshormonerne FSH og LH. Og man kan se her, som menstruationsfasen, der er FSH og LH meget lavt, og det samme med østrogen og progesteron. Men i hvert fald i follikelfasen, der er FSH den vigtigste at snakke om. Og altså FSH her, det går ned og påvirker follikelvæksten. Og folliklen, det er en samling af celler i æggetoplen. Ja. Og det her FSH gør så, at folliklen med ægget indeni vokser og så klar til en ægløsning. Og under den her modning af folliklen, der bliver der udskilt østrogen, og østrogen, det har en negativ feedback på den her FSH-udskillelse. Og det vil altså sige, at når koncentrationsniveauet er nået af østrogenen, så vil østrogenen sige til hypofysen, at der ikke skal blive udskilt mere FSH. Og det gør den simpelthen, fordi at der ikke skal dannes flere follikler i æggestokkene under samme cyklus. Ja, og man kan se her, at der begynder østrogenniveauet at stige under follikelvæksten. Og så kommer vi til ægløsningen, og det er her på 14. dagen cirka, så den her start kan indikere det. Og ægløsningen, jeg fortalte om den her østrogen, der havde en negativ feedback på FSH'en. Den har så samtidig en positiv feedback på LH'en. Det vil sige, at hypofysen kommer til at udskille mere LH og mindre FSH, vi kan se her. 14 dagen til LH'en helt vildt. Og det høje LH-niveau her, det gør så, at folliklen brister, kan man se her, og der kommer en ægløsning, altså ægget vandrer. Det kommer til at vandre nu herfra, fordi folliklen er vokset, og så kommer ægget på grund af flimmerhårene, og nu bliver det en natur til at vandre og lægge sig cirka her, tror jeg, det bliver at se den her omkring. Og er klar til befrugtning, ja. Og så her til sidst i lutealfasen, som er den sidste fase, hvis man starter med menstruationen. Der er LH'et her. Det stimulerer det gule legeme, som så er den her follikel, der begynder at vokse, og det til det gule legeme. Jeg kan lige forfra. At LH'en, sådan der LH'en, kan stimulere det gule legeme til at producere østrogen og progesteron, som så gør klar, hvis ægget bliver befrugtet. Og hvis jeg kan se, at det stiger igen efter at være faldet, så kommer det til at stige både østrogen og progesteron for at være klar til det befrugtede æg. Og hvis det ikke sker, hvis der kommer en befrugtning, så falder hormonniveauet, både progesteron og østrogen, og alt det her, både æg og slimhinde og sekret bliver udskilt, og der starter en ny cyklus.